Synger du mere nu? Hvad var det? Var det det? Og så kopierede vi det andet der. Nå ja. Men lød det godt nok? Ja. She's my lady. Yes, she is. Nu er vi færdige i øl. Hvad skal vi nu, Peter? Vi skal pakke sammen, så skal vi have en øl og en mui.